Men du tager en sodavandsflaske, plastik sodavandsflaske, sådan en halvliters plastik sodavandsflaske, og så har du en suppeslev der, og nu hælder du så flydende kvælstof. Jeg hører det sidre lidt, det koger, ned i den her flaske her. Hold da kæft, det ser godt ud. Det er klart anbefalingsværdigt at gå ind på webcamet, dr.dk/p3 og følge med i det her. En masse rør og damp, Johan. Ja, der er ret meget rør og damp. Og nu skruer vi så låget på flasken. Det er svært, for den er frosset. Og så skal vi gå væk. Nu lægger han det ned i vandet der. Der sker jo ikke noget. Der ligger en flaske i en balje vand. Der ligger en flaske i en balje vand. Og den ser utæt ud. Den er utæt. Nej! Forsøget er gået. Hold kæft, det ser ellers meget godt ud. Jeg tror, vi må forfra. Ja, jeg tror, vi må lige gøre klar til en ny. Julie, ja. Vi har en krisesituation. Så skal en radioflow-krisesituation. Forsøget er gået galt, og du bliver nødt til at redde resterne. Jamen, og så må vi lige teste, vi må lige prøve den lige om lidt. Låget var simpelthen ikke skruet ordentligt på, og vi må ikke gå tilbage til en fuse. Johan, sådan er det at sende live. Der er aldrig rigtig noget, der helt hænger sammen. Men, det er det. Men mens du lige får styr på fysikerdrengene derude, så tager vi andre lidt Depeche Mode og cool. Precious. Og her forlader vi så Depeche Mode og Precious. Og Julie, flasken er fyldt op med kvælstof. Den ligger nu i en... Johan, rolig nu. For satan. Rolig nu. Jeg er meget, meget bange for at få den her i hovedet. Altså. Vi er tilbage ved forsøget ude foran bygningen. Den ikke. Den ser tæt ud. Johan, hvad sker der? Der sker det, at der ligger en flaske fuld af, eller med en god deciliter flydende kvælstof nede i en balje med vand. Og den udvider sig ret voldsomt nu. Og jeg har det lidt ligesom, når børn puster balloner op. Shit! Fuck det! Pas på, jeg kan fortælle, at Danmarks Radio er blevet en plastikkasse fattigere. Er du gal et drøn, mand? Okay, det havde jeg ikke godkendt, hvis jeg havde vidst. Johan, kan vi helt klart lige få en forklaring på, hvad er det, der sker, når den der sker det, at jeg er ved at sige op for det her job. Hvad var det lige, der skete der? Vi fik en eksplosion. Nitrogen udvider sig cirka 1800 gange, når det går over på gasform. Og det kan en colaflaske ikke holde til, så derfor eksploderede den. Okay, det kan man vel roligt sige, den gjorde. Der er vand og plastikstumper fra balje, og colaflasken er absolut pulveriseret og væk. Men Johan, så kom du indenfor igen. Og vi har en flok håndværkere stående der, som skal behandles for granatschok. Jeg tror, jeg har holdt da kæft. Drenge, I er ikke rigtig kloge, men tusind tak for hjælpen.